Frederik, skulle du ikke lige tage en skefuld mere, skat? Hvordan? Ja, maden det gemmer sig herinde under. Kan du ikke lige tage en skefuld mere? Frederik. Det er klam. Det er ikke klam, skat. Det er mad. Det er klam. Nej, det er ikke klam mad. Ikke med. Se det igen. Frederik, vi aftalte, du skulle spise en skefuld mere, skat. Jeg skovler. Frederik. Du putter den ind i munden, skat. Kom nu. Du kan godt. Du kan godt, skat. Frederik, den skal tippes ind i munden. Frederik. Frederik, det er bare ærter og majs, lille skat. Og ris. De skal ind i munden. Ind i munden. Frederik, jeg vil gerne have, at du spiser dem, skat. Så tip skal ind i munden. Du har sagt, at det smager dejligt. Ja. Så tip dem. Tip ned. Frederik, hvis du ikke vil have mere, så sige tak for mad, skat. Ja. Det er det. Er det væk? Nede i maven? Gemmer det sig? Eller er det inde i Frederiks mund? Få spist det? Frederik, det er noget griseri. Skal jeg så spytte det ned i tallerkenen? Jeg vil ikke have det ud over det hele.